tror jeg. Hej. Hej jer derude. Ja, vi har lige fået rykket lidt om på camp. Dengang vil jeg starte. Ja. Og jeg vil faktisk gerne spille en Nick og Jay sang. Jeg tror, det er en dag tilbage. Jeg kan starte med at spille den i slow motion. Ja, vi starter i slow motion. Jeg håber, jeg kan se bedre denne gang. Vi starter. Jeg rammer det forkert lige nu, men det er jo svært. Og nu vil vi se, om vi spiller den rigtige. Jeg kan ikke lige helt huske den. Jeg tror, det er... Ja. Nej. Ja, det er på det er lang tid siden, jeg spillede. Jeg kan ikke så godt huske den. Men Nu er det Mikkel, der vil hvad vil spille. I høre mig spille? For eksempel? Hvad kan du? Kan den der og... Ja, prøv det ind. Okay. Klassiker. Nu skal I høre en god sang, men lidt dårlig. Den lyder ikke så godt. Woo! Det lyder ikke særlig godt. Godt. Hvis der er nogen derhjemme, I bare begynder sådan og lige har lært på melodier, så kan jeg faktisk fortælle jer, det her det er lidt ud for grænser. Nu vender på lige keyboardet op. Kan du lige sige et eller andet godt om et keyboard, mens jeg lige hurtigt går ned og indstiller noget? Ja, god ved et keyboard. Det er, man kan spille. Og man kan høre musik, hvis man trænger til det. Godt med nogen. Godt, nu er jeg klar. Ja, så må jeg hellere slukke. Nu starter jeg lige forfra og starter den igen. Ja, det giver sig selv. Godt, den der ikke kender for jeg alfabetet. I kan altid finde et C. Nu det her bare klaver, eller skulle det være der. Lige op over nøglehovedet, men der kan jeg altid finde det. Men her har vi et C. C, D, E, F, G, A, H. Du sagde lige lidt forkert der. Ja, jeg Husk, kender det du ikke prøver helt lige at godt. skrue lidt højere. C, D, E, F, G, A, H. Den der kalder man HB. Så, det kan Ja, og også dem heroppe jo. Fis og sådan noget. det hedder det da. Ja, for eksempel Fis, D, E, F. Prøv at se, så går vi lige en halv tone op, så hedder den fis. Der man laver sådan Men altså, det er kryds ikke der. den der på en pige. Men Nej, heldigvis ikke. nej. Og så for eksempel ved C, der hedder, hvis man sætter sådan et der, hvis I kan se det, det hedder, kalder man et kryds. Og så hvis man går en halv tone op ved C, så hedder den sis, det vil sige, det er C, og så halv tone op, så hedder den sis. Det var lige det for første omgang. Ja, skal vi ikke lige sige ordentligt farvel? Jo, men sang. Vi begge to spiller på én gang. Ja, vi spiller bare et eller andet. Kom så. Slå den. Det er lige en god melodi. Nu. Totalt fuck. Ej, vi trykker bare det her.